Jeg ved ikke, om du ved det, men Neptun er retrograd, og det er selvbedraget, det er optisk bedraget, det er alle de der selvbestaltede løgnhistorier, overbevisninger, vi har om os selv. Det er at de løgne, vi sætter op for os selv, og ligesom gemmer os bag og holder på afstand. Saturn, den store, karmiske storebror, der står for hele det overordnede maskuline paradigme, vi er en del af, er også retrograd. Og det handler om karmisk ansvarlighed og karmisk nulstilling. Vi er kommet op på en ny tidslinje, eller nogle af os er, den er i hvert fald tilgængelig. Det er ikke alle, der tør at hoppe derop. Så skal de jo give slip på noget gammelt, og det er meget nemmere at blive det gamle, er det ikke det? Som også handler om hvordan vi forvalter vores gamle karma. Og vi er faktisk i gang med på hele planeten, hele kosmos i gang med en karmisk udrensning og nulstilling. Så er Pluto retrograd, underbevidstheden, barnet, frygten, døden i form af store indre afslutninger, kontakt med nogle af vores dybeste barndomssorg. Jeg retter lige dig op, så du bedre kan se mig. Så, shit, det var en pude. Så er Chiron, den sårede healer, også på vej ind i retrograd, og Venus. Jeg er jo en Venus-person. Min fødselsdag er den. Ja, herinde er jeg en sekser i numerologi, i min lille og store skæbnetal, og jeg er vægt af stjernetegn. Men det der med vægten, nej, jeg har ikke tics eller noget som helst, det er bare mig, der er frustreret. Venus i retrograd, som den er i halvanden måned, nej, to, og har været i skyggen i 2 måneder. Aldrig har du og jeg været en del af så stort et skifte, der er foregået hele det her år, som kulminerer nu. Så jo mere du kan få hovedet op i røven, hvis ikke du plejer at have det og kun er i dit hoved. De fleste, de er i hovedet. Det er det maskuline, det er meget nemmere, ikke? Så kan man flygte fra det hele og forsøge at regne ud. Nej, det duer ikke. Så går du i stykker i den her tid. Det betyder, at vi er allerede for 2 måneder siden påbegyndt en metamorfisk fase, hvor vi skal gå helt i stykker, slås ud som et spejlæg, for så lige så stille at rejse os igen. Så enten vi har villet det ej, så er vi kommet ind i sådan en blevet en larve, der splattet ud for, og så begynder at få puppe os ind i den her råsilke, og så på et eller andet tidspunkt, så kommer vi så ud som en sommerfugl. Men vi kommer ikke ud, du og jeg, før vi har fjernet alt det her selvbedrag. Alle de her luftkasteller, alle de her illusioner, alle de her løgneoverbevisninger, og om sådan her er livet, sådan her skal mænd være, sådan her skal kvinder være, sådan her skal jeg se ud, og sådan her skal livet fungere, og vi får virkelig pt. Øje på hvor vi har overskredet vores egne grænser, hvor vi lader andre overskride vores grænser, hvor vi har mistet os selv, hvor vi er gået under vores værd, hvor vi har pleaset og offret os for andre, hvor vi har stillet os til rådighed for de forkerte mennesker. Alt det er oppe at vende. Og hvem er jeg så, inden jeg fortæller dig videre, hvorfor jeg er frustreret? Og så ser jeg altid sådan her ud, når jeg er. Jeg hedder Sanne. Sanne Fikkel, stifteren af hjertekriger.dk, som også hedder Warriors Heart. Jeg er karmisk liberator. Det betyder, at jeg kan hæve min frekvens og over dit hoved, eller heroppe fra dit kronesakra, hele vejen op i universet, der løber der et DNA. Det kan jeg ligesom åbne, og kan så fjerne dig fra din tidligere livs lektier og ego og smerter og slægtninge og forfædres karmiske aftryk, som sidder i dig. Fordi 70-90% af det, du bærer med dig, det er slet ikke dit. Så meget af det, du gør, det er en gentagelse. Det er din far og mor og mormor og morfar, farmor og farfar, bedstefar og tivbollefædre, det gjorde. Og det er det arbejde, jeg synes, der er allermest vigtigt, det er at afklæde os alt det, som ikke er os. Så er jeg shaman. Jeg er numerolog. Jeg er sensitiv håndteringsekspert. Jeg er kropsterapeutisk behandler, traumebehandler og har udviklet mit eget kropsterapeutiske ny aura traumebehandlerinstitut. Jeg har lavet det, jeg laver i 17 år, og jeg elsker det stadigvæk lige højt. Om det så er at lave klærvariance, kropsklærvariance, at samle og centrere dig i din egen guddommelige essens. Jeg elsker det, jeg laver. Og nogle gange så synes jeg, det er svært. Svært at drive forretning, svært at nå det næste niveau, svært ikke at stå i vejen for sig selv. Jeg synes nogle gange, det er svært at mærke, hvad det rigtige, fordi Neptun, han har kørt. Ej, det er mere en neutral planet. Neptun er mere feminin, end den er maskulin. Mange siger, at Merkur
er neutral, det er en fucking løgnhistorie. Merkur, den er maskulin, det var ikke så længe før, den går i retrograd. Men Neptun, den har kørt et skjold ned, kørt gardinerne ned for os alle sammen. Så vi vender fokus indad, fordi Neptun resonerer med havguden Poseidon, det er vand, det er underbevidstheden, det er følelser. Det betyder faktisk, at vi navigerer i blinde udadtil og fremadrettet. Så vi kun har vores indre hjertemæssige kompas, vi skal navigere efter. Og hvis du så meget som forsøger at navigere efter din hjerne og være i dit maskuline selv, så knækker du med det samme. Hvis du så meget som forsøger at navigere efter dine følelser, så bliver du også lidt virkelig på afveje og får slidt dig selv op. Så i den her tid skal vi navigere mod en ny retning. Og det jeg sådan pludselig så, når jeg sådan begyndte at kigge til, hvor jeg gerne vil hen med mig selv og min forretning, og hvad jeg gerne vil frem efter. Jeg kunne ikke se noget, for jeg var forblændet af det, jeg havde stirret mig blind på i form af mit eget. Hvor jeg, som den vægt, jeg er, det kærlige væsen, jeg er, det omsorgsfulde, betænksomme og loyale menneske, jeg er, så tager jeg mig selv i. Åh, fuck. Jeg har reguleret priserne ned til, hvad folk kan betale på grund af den tid, vi er i. Men hver gang har det haft den pris for mig, at det ikke matcher med, hvad jeg leverer. Fordi når jeg har klient eller forløb, så er det ikke sådan en halvhjertet ting. Jeg har heller ikke pyntet min forløb med lækre logoer, eller lækre farver, eller alt muligt andet makeup og stylet. Og sådan, sådan er jeg slet ikke af natur. Men det, jeg leverer, det er top notch. Og som alle, der kommer til mig og siger, Sanne, vi kommer altid tilbage til dig, fordi du har dybden, du har grundigheden, du løfter mig mere, du udfordrer mig. Og det er det, jeg ligesom slår mig op på. Og så vil jeg jo gerne møde folk lige der, ikke? Lige der, hvor de er. Men prisen er, at det er mig, der betaler prisen. At det bliver for hårdt, at de ikke gider at gå distancen. Så os, der er selvstændige, vi skal ligesom se, at vi stiller os op på en bro. Så her er jeg, og her er klienten. Her er du, og her er vores klienter eller kunder. Jeg har for det meste gået over broen og ned til dem og mødt dem der før i tiden. I noget tid har jeg sådan stillet mig lidt over på den anden side af broen, så kunne de så komme resten. Men nu er jeg færdig. Jeg stiller mig kun på midten. Og der skal jeg stå, så dem jeg skal arbejde med, dem jeg har hjerne, jeg skal hjælpe eller på forløb, de skal selv komme op. Så måske du også kan bruge det billede, at du skal stå på midten af broen. Du skal gå over grænsen. Over dine egne grænser for at gå ud til dem. Og det er et meget, meget, meget stort tema lige nu. Undskyld, jeg har lige spist mad. Undskyld. Og der slog det mig. Det der, jeg gerne vil allermest, som er at lære en 8-10 skønne sjæle, helt fra A til Å, hvordan de laver en freebie og et online produkt, og sørger for, at deres forretning kører automatisk, når de tager på ferie, og tjener penge og får en sms, ding ding, så når du lavet et salg, så når du solgt en gratis e-bog, solgt, det er også stadigvæk et salg, det er noget, der fører til noget, det er sindssygt hamrende dygtig til. Og jeg kunne bare mærke, at det har ikke fungeret. Der er noget, der ikke har været, som det skulle være. Fordi jeg havde sat prisen sådan, at ikke alle, men ja, de kunne godt lige komme med. Men det føles bare ikke rigtigt. Så da jeg tænkte den tanke, Sanne, du sætter prisen, så den matcher dem, men ikke så det matcher mig og min indsats. Bam, mand, så steg mit klare syn. Mig, der har alle de her mange, mange, mange klærvariante evner inden for mange områder. Min energi steg, min bevidsthed steg. Og det var simpelthen så stort og så magisk. Jeg er lige ved at græde. Fordi det er derfor, jeg er frustreret. For når vi får den erkendelse, og får det her løft, så den, vi har været hidtil, bliver træt, dvask, udkørt og slået en kul. For han, hun, den vi skal forlade, altså den togstation, vi skal forlade, den ballon skal jo punkteres, for den kan jo ikke komme med på rejsen for helvede, som sådan en eller anden tung, et eller andet dild og daller. Fuck. Nej, jeg har ikke OCD. Men det er bare, det er sådan, jeg er. Så, måske du også kunne bruge det budskab. Hvor møder du dine venner eller din familie over på deres præmisser, så du skal indordne dig? Hvis livs præmisser lever du under? Hvem møder du for meget? Hvem går du under? Hvem tilpasser du dig? Så er de der, så går du der, så gør de det, så gør du det. Hvor går du over dine egne grænser og er for meget i Venus ubalance, så Venus, hun i den her tid, vælter dig omkuld, og der er stagnation. Læg endelig en kommentar, hvis du ønsker en samtale hos mig, eller skriv, hvis der er noget, du har på hjertet. Tak fordi du så med.
Kys til dig.